Jeg har fundet en video med Christina, du skal se. Send mig filen. Christina begik selvmord. Christina blev myrdet. Et lejemord bestilt af Markus, fordi du bad ham om det. Anklager du mig for mor? Ja. Du vender ikke ryggen til mig. Det var det bedste for dig, og for mig og for virksomheden. Det handlede ikke om penge, det var hævn. Det gjorde det for familiens skyld. Jeg ville dig alt det bedste. Alt det bedste. Jeg skal aldrig skade dig eller Christina. Jeg tykker om dig. Ligegyldigt hvad der er sket, så er det en tragedie, der har ramt os. Du vil gerne redde din egen røv. Det er derfor, du er her. Hvad er prisen for 40 års venskab, dumstunder? Jeg er faktisk for din skyld. Hvis ingen som bakker ud dig, du er helt jævla ensam. Men stop for!